Hej og velkommen til den her video, hvis I vil sige det igen. Hej. Den her video, det er noget med PewDiePie Turbo Simulator. Jeg har en gruppe, som jeg har fået ved en fejl. Og hvis I vil være med i den, hvis I spiller PewDiePie Turbo Simulator, skal lige. Jeg ved ikke helt om den kan. Jeg ved ikke helt, nu skal jeg lige. Hvis der er. Det står så omvendt. Det er så ikke særlig godt. Der er et link i beskrivelsen nedenunder, så kan I join, hvis I har lyst. Vi er faktisk allerede. Vi er allerede nogle stykker herinde. Jeg har ikke lige noget til at optage et program, så det er altså omvendt. Men I kan også adde mig som ven. 2-6 skal lige. Hvis I har lyst til det, mega. Det er mig. Du skal lige. Jeg ved ikke. Jeg tror heller ikke, man kan se det. Men der står i hvert fald Mansigo. Det er sådan noget, jeg havde. Det var noget, jeg havde kørende, da jeg spillede Pokémon Go. Og det er mit rum. Jeg tror ikke, I kan se det. Og lige. Hjælper det? Det er for lyst. Jeg kan det. Ja. Det var bare lige det. Den her video. I må gerne join. Ja, det var det. Join, hvis I har lyst. Hvis I spiller det. Der er det ligesom. Lige nu, så er det ligesom, der ikke. Jeg ved ikke, om der er selv mange, der spiller det. Fordi om det er særlig spændende. Faktisk, det jeg kunne gøre, det var faktisk lige gøre den her. Ja. Det kunne jeg. Men det var det for den her video af. Lille kort video med det her telefonspil. Ja. Og vi nærmer os. Vi nærmer faktisk 30 abonnenter. Det skal I faktisk lige huske på. Og hvis I ikke er abonneret, så må I gerne det. Så vi ses i min næste video.